Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille. Ja, jeg skal lige tjekke. Optagelsen kører. Nå, men vi er her. Ja. I kan huske sidste afsnit, hvor vi fik det her lille minihus, men hvor mange gange... Nu skal jeg flytte igen. Hvor mange gange har jeg overhovedet flyttet? Nå, men ja, det skal vi have talt sammen i dag. Nej, vi skal bare få flyttet igen. Det her, det var bare ikke lige mig. Det var det bare ikke. Så den her skal fjernes. Okay. Vi starter ud med, at vi ikke har nogen økse. Nej. Den der hakke der. Ja. Så det skal vi ned og silas. Så skal vi have hugget træ. Så hvor der er træ, og det har jeg allerede fundet. Kan I huske sidste afsnit? Der flyttede vi 2 gange, så vi skal flytte en 3. gang. Så det bliver fedt. Det var da også fedt at få mine. Nå, men vi skal jo flytte. Men jeg tænker også, byen har jo den farm. Vi skal da give den endnu en farm. Så ja, vi skal da også have givet den endnu en farm. Så det bliver også fedt. Så ja, vi skal begynde. Det var da meget fedt træ. Vi kan da mine resten. Nej, jeg vil hellere se et flyvende blade end flyvende træ. Så vi skal hen og lave noget. Næsten en stack. Vi kan have lavet mange pinde her. 16 pinde, mand. Hvad er det der? Nå, et eller andet. Så vi skal da bare gå i gang. Nej, forkert det. Der. Godt. Sådan. Jeg er helt ked af det, vi smadrer vores hus. Hvad skal vi så med de der døre der? Så udvider vi bare Hammens hus. Det er da også fint. Så får vi den mansion. Det kunne være fedt. Jeg kommer til at vide, at i sidste afsnit, så bor vi i End. Men det går lang tid, før vi kommer til at bo i End. Så ja. Jeg vil gerne have, at I ser alle afsnittene. Det kan jeg gøre. Det kan jeg blive virkelig glad. Det kan gøre mig virkelig glad. Virkelig glad. Godt. Vi kan allerede få stentools nu. Vi behøver ikke at mine. Jo, vi skal da mine. Vi skal da mine, Silas. Så vi får trætingene, dem bruger vi som rest til ovnen. Så bliver ovnen da også glad.
Nu skal vi passe på med ikke at smadre den andens hus. Det vil han da blive sur over. Så. Kender I godt det? Jeres nabo skal til at lave et eller andet, og så rammer de jeres hus. Okay, det kender ikke så mange, tror jeg, men jeg kender det heller ikke, men måske er der nogen, der har prøvet det. Jo, det her, det er hvad huset får. En tur på pickaxen. Nå, det var den hed, en pickaxe. Så fandt jeg derud af det. Jeg har allerede brugt den her op. Den her, den er slidt op allerede. Hvad er det? Ja, det er slidt op. Sådan. Så flytter vi. Ja, så flytter vi da. Hej, edderkop. Jeg er jo bange for edderkopper. Jeg er bange for edderkopper. Men om morgenen, så er jeg ikke bange for edderkopper. Og så kan min gar her beskytte mig også. Ja. Alle sammen i jeres huse. Jeg kan i hvert fald ikke høre noget. Det er mærkeligt. Så. Ham her med altanen der. Han har da et fedt hus. Skulle jeg sænge heroppe? Jeg kunne have en altan. Så ja. Nej. Silas, nej. Det her, det bliver mit hus. Det er det her, der bliver mit hus. Han har allerede en kiste, men jeg kan få en dobbeltkiste. Så får vi den her slidt op. Selvfølgelig, fordi jeg vil have seng her. Det er som i sidste afsnit. Så skal jeg udvide hans hus lidt med de her 3 døre. Men det skal jeg ikke endnu. Jeg har allerede fået en dobbeltkiste. Færdig. Nu er jeg da flyttet. Lucky. Så. Woo! Har vi festens seng? Du der villager. Forbedrede bukser og familien render for det der. Yeah, boy. Trading. Nu har du fået emeralder. Og jeg har fået så nogle fede bukser. Nej, nogle fede bukser. Du der mand. Giv mig mine penge tilbage. Giv mig mine penge tilbage. De ser, du ved godt, de ser ret fede ud. Det er læderbukser. Du har malet gule. Far! Far! Hvad kan man bruge det til? Hvad? Du sælger læderbukser, som du har malet gule. Men så er der. Jeg er da næsten fuld læderudstyr. Nå, så er der. Jeg er fattig igen. Giv mig mine penge tilbage, mate. Giv mig nu mine penge. Heldigvis fik jeg da købt noget endelig i den her by. Jeg kan ikke engang høre mig selv spise. Hvad der sker, Silas? Nu kan vi have rester i ovnen. Ja, så har vi rester i ovnen. Vi har ting i. Sådan.
Sådan. Ja. Ja. Sådan. Silas. Sådan. Det der skal jeg da bare sælge. Det skal jeg denne gang bruge. Åbenbart er det allerede ved at blive nat. Så alle sammen. Er der nogen, der er vågne nu? For det håber jeg ikke. Nu kommer der monstre. Nu går han til angreb. Det vil jeg gerne se. Jeg vil gerne se det med mine egne øjne. Der! Så kan du hjælpe ham overhovedet til. Ja, han beskytter da byen. Sådan. Sådan. Nu. Ind i deres hus. Haha, du kan komme ind. Så er det sovetid. Du kan ikke hvile nu. Der er monster i nærheden. Sådan. Respawn. Sådan, mand. Silas, du skræmmer monstre væk. Ja, det er det, du gør, Silas. Wow, det er allerede gået 10. Sådan. Dræbt. Sådan. Creeper. Hvad er du? En bibliotekar. En bog og 29 kroner kan jeg få sådan en der. 29 kroner. Nå, mate. Så skal vi... Der er en, der er død i byen. Alle sammen ring 100. Nej, ja. Det var mig, da han... Jeg var en af hans familie, så jeg skal eje hans ting. Sådan. Så er reglerne sat på plads her i byen. Hey, du der farmer der. Så du har sået nyt. Hvad kan du sælge? Du kan sælge brød, det er ikke råd til. Det der... Jeg høster altså også lige med. Jeg høster. Så jeg kan... jeg har et job, så kan jeg tjene penge på det her. Men jeg kan ikke huske, hvor meget jeg tjener. Lucky! Jeg mangler et... Giv mig all your shiny. Jeg tjener 1 emerald. På 15. Okay. Jeg kommer tilbage i morgen. Bider. Er der noget andet? For brød. Jeg skal bare have det der. Jeg skal bare tjene penge lige nu. Lige nu skal jeg faktisk bare tjene penge. Men jeg skal også lave min egen farm, har jeg tænkt på. Så det skal jeg gøre i dag også. Så jeg får min egen farm op at køre. Så andre kan tjene penge til mig. Ham der, så kan han da tjene penge til mig. Sådan. Så har vi den. Ja, det skal vi skynde os med. Ham der, han har da også en farm. Ja, det har han da. Sælger. Er det rubeder eller hvad? Nej, for ellers kunne jeg godt bruge det. Så jeg må hjem til mit hus og få sået noget. Jeg tænker nogle rubedefrø. Jeg skal lave min egen rubedefarm. Men hvordan med vandet, Silas? Ja, jeg har ikke fået jern endnu. Og jeg skal også have stentools. Så det bliver skidt. Rigtig skidt i dag. Så står stadig kun der. Jeg gider ikke at købe bukser igen. Sådan. Så skal jeg have hjem. Men jeg skal have stentools.
Jeg skal have stentools i dag. Så der er min sten, der er min pinde. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og det jeg virkelig har savnet, det er skovl. Så skal jeg bruge en hue. Sådan der. Så den skal jeg her. Den her. Den her. Ja, den her. Den her. Sådan. Så er det klar til eventyr. Så det da. Oh. Sådan. Nå. Sådan. Så er det der klar. Så. Du har stjålet en rubede. En rubede. Sådan. Jeg 14, og jeg skal have 15. Men nu skal jeg have min egen rubideform. Så. Men det kommer til at gro langsomt, fordi der ikke er vand. Ej. Så kan vi så rubeder. Sådan. Så har vi den rubedefarm. Det er sådan, man laver rubedefarm. Men vi mangler vand. Så det er da lidt et problem. Og du siger, skal vi have en spand? Men hvordan spand? Det skal vi bruge jern til. Så vi skal have 3 stykker jern senere. Har der ikke været et sted, hvor vi har set jern? Jo, det har der da været. Så hvor det? Det er da et godt spørgsmål. Men herover omkring det der. Og når vi kommer ud, har vi så meget jern, vi kan lave vand. Ja. Ja. Hej. Hej med dig. Jeg er Gårdlig. Igen. Psst. Ikke for noget, men dystert. Så, ja. Sådan der. Så får vi da minet så godt. Sådan. Så skal vi bare langt ind i bjerget. Find jern. Sådan. Min mission er klaret. Så kan jeg få rubeder. Tjene penge. Sådan. Jeg har et job. Jeg vidste ikke, man kunne få jobs i Minecraft, men det kan man. Fedt. Så hvor er der jern? Jeg har brug for det nu. Så please give me this iron. Giv mig jern. Jeg bliver sur, hvis du ikke gør, som jeg siger. Kom nu. Kom nu. Du giver mig jern. Genialt. Kan jeg ikke please få jern snart?
Der er kul, det kan jeg bruge. Det får jeg da levelse af. Så må det snart være jern. Hvis der er kul, må der snart være jern. Det betyder lykke. Jern. Og jeg får så meget til ovnen der. Der er jern i luften. Sådan. Ingen jern. Ingen jern? Det var ikke så godt. Heldigvis fandt vi masser til vores kærlige ovn, som brænder hjemme. Så er det allerede ved at blive nat. Ja, dernede! Sådan! Jeg har fundet lykken. I kan nok ikke se det, men jeg har fundet lykken. Jeg har fundet lykken. Sådan. Sådan. Hvor der er jern. Så hernede burde der altid være jern. Hvor man kan se i det fjerne. Kom nu, min mission var i dag at tjene penge, og hvor det hele går hurtigt, mand. Så hvor er der noget jern? Skal jeg heldigvis få fat i? Nej. Uheldigt som men. Sådan, nu må der jo snart være bygget. Så jeg tænker, at jeg tog skeletter og okay, godt jeg er sikret her. Så jeg skal lige jern. Det er bare med at dræbe dig, men jeg gider ikke. Så kan du ikke få mig. Men jeg er nødt til det, så jeg kan få jern. Sådan. Så løber du bare hjem, Silas. Der er ingen til at passe på dig nu. Der er ingen til at passe på dig. Det er der ingen. Så der er lige nu ingen, der kan beskytte byen. Men heldigvis har du jern. Så det er da godt. Hvor er mit hus? Der. Så ved jeg det. Mit hus. Respawn.west. Sådan, mand. Jeg fik jern. Jeg dræb en. Heldigvis kan de ikke komme og anholde mig. 5 stykker jern. Så den der, nu kan jeg tjene penge. Så kan jeg bruge de 2 stykker jern til noget andet. Et jernsværd endda. Nej. Jern, der er et jernsværd. Sådan. Silas, det er bare løve nu. Sådan. Nu skal du faktisk bare løve. Der er ingen til at beskytte dig. Men løve. Sådan, mand. Sådan. Silas. Sådan.
Nej, jeg kunne også bare have taget det derfra, men nej. Sådan her. Der. Dum. Sådan, man. SMT Ford. Sådan, man. Hvor godt det her. Sådan, nu gror farmen, som den skal. Sådan. Så det er sådan her, verden skal se ud. Med en, der gør det godt, selvom det nogle gange ser dårligt ud. Sådan! Endelig kan jeg tjene penge igen. Makker. Nej. Det var meningen, jeg skulle tjene penge på dig. Du smadrede det for mig. Det er stadig til. Ja. Så. Alle sammen. Sådan. Vi klipper lige. Eller ikke klipper, men... Du skal bare lige køre ind igen. Jeg skulle lige tjekke videoen. Alle sammen. Jeg har gjort det. Jeg har fået en ny farm op at køre. Jeg har fået jern. Jeg har fået et jernsværd endda. Sådan. Nu skal jeg bare hjem og smække noget i ovnen. Sådan. Silas. Nu kan jeg også så rubeder, så jeg kan tjene penge. Sådan. Så er der et job som farmer. Nu går det i hvert fald hurtigere. Så skal jeg smække noget i ovnen derhjemme, og så er jeg da bare færdig. Jeg er et jernsværd, mand. Næste afsnit, så tjener jeg penge. Men alle sammen, det er man nødt til at sige farvel. Hej. Ses en anden gang.